Hej. Hej. Ved du, hvad en Steiner-skole er? Nej, det gør jeg ikke. Okay, jeg forklarer lige hurtigt, hvad en Steiner-skole er. Steiner-skole er blandt andet, at skolen er skamfri de første 7 år, og at man har flere kreative fag, man ikke har på andre skoler. Det er også en privatskole. Ja. Hvad forbinder du Steiner-skolen eller Steiner-pædagogik med fordomme og fordele? Jeg tror, jeg forbinder Steiner-skolen med en anderledes kreativ måde at uddanne børn og unge på. Ja. Fordel, der synes jeg klart, at det virker som værende et rigtig dejligt sted. Ja. Og jeg kender også nogen, der har deres børn gående der, og de er kun glade for det. Ja. Hvor der er plads til alle, og hvor der er plads til, at man kan tage det i et stille og roligt tempo. Ja. Min fordom, det er, at Steiner også lidt er en tro eller en ideologi. Jeg er nemlig selv uddannet lærer. Ja. Det synes jeg måske selv, at at det skal man holde lidt adskilt. Ja. Altså det kan godt være lidt, der kan i hvert fald være et eller andet, der kan crashe, synes jeg. Ja. Og i folkeskolen, der er det lidt noget andet, ikke? Ja. Er der et forskelligt ry i din vennegruppe eller din vennekreds om Steiner, for eksempel? Skole eller sådan noget? Jeg tror ikke som sådan, der er sådan et ry på den måde, udover at det netop er sådan en anderledes måde end den almene folkeskole. Ja, altså der er jo rigtig mange med den her med, men det er der, hvor man spiller violin hele tiden, og så lærer I ellers ingenting. Og det vil jeg sige, det er et dårligt ry, men heldigvis synes jeg, at i Aarhus synes jeg, at der er et godt ry omkring Steiner. Ja. Tror du, at kreative fag som kunst, musik og håndværk bør fylde mere i børns skolegang på folkeskoler? Hvorfor og hvorfor ikke? Det synes jeg godt, det kunne. Jeg synes, at kreativitet generelt er med til at skabe nogen, der kan tænke anderledes og lave nogle mere direkte løsninger nogle gange, end at det kun er de boglige fag som sådan. Ja. Så det synes jeg godt, man kan. Jeg tror, det er nok en god idé, så man sådan får noget håndværk og sådan noget, så det ikke kun er skriftligt, man sidder og laver hele tiden. Hvad tænker du om ideen om, at undervisningen skal følge barnets udviklingstempo frem for de faste pensum? Er der efter din mening en positiv eller negativ ting ved det? Det synes jeg lyder meget positivt, fordi fast pensum, det kan jo godt blive sådan lidt et pres, både fra lærerens side, men også for eleverne, at vi skal igennem det her, hvor hvis man ligesom går mere efter, jamen, hvor er vi lige nu, så synes jeg, det er positivt. Hvis du skulle vælge skole til dit barn i dag, kunne du så godt overveje Steiner skole. Hvorfor ikke? Jo, det kunne nok godt være. Jeg synes, det er en god idé der med ikke så meget skærm, og man sådan måske kommer mere sammen med dem, man går i klasse med, og noget mere sådan laver noget fysisk i stedet for. Ja, nu har jeg 2 børn, og jeg har valgt at have dem i den skole, der var tættest på mig. Ja. Og det var så en folkeskole i Bedre. Ja. Men hvis jeg havde boet her tættere på, så ville jeg helt sikkert kigge på mulighederne. Det var bare det. Tusind tak for det. Ja, så god dag. Tak lige meget.